Hej, i dag vil jeg vise dig, hvordan du laver en gua sha massage til hele kroppen. Jeg vil demonstrere på min arm, men du kan selvfølgelig gøre det lige præcis der, hvor du har brug for det, og der, hvor du har velsignhed. Du skal bruge en gua sha og en balm eller en olie. Så du starter med at smøre balm eller olie på det sted, hvor du vil arbejde. Og jeg vil anbefale, at du bruger gua shaen til det, fordi hvis du har olie på fingrene, så smutter den her altså lige ud af hånden på dig. Og hvis du laver gua sha et sted, hvor der er et hårdt gulv, så læg lige et par håndklæder ud. Hvis du nu skulle tabe den, så går den ikke i stykker. Stenen er lavet af sodalit, som altså ikke kan tåle at blive tabt på gulvet. Jeg vil vise dig to forskellige teknikker, som jeg vil anbefale, at du bruger samtidig. Så nu har jeg balm på hele armen. Så den første teknik, det er, hvor du nærmest redder ud i bindevedet. Så der bruger du dutterne her, og bare kører op og ned på hele området. Hvor hårdt du skal trykke, skal jeg vise dig. Hvis jeg bare kører sådan her, så kører jeg i hudoverfladen, og jeg kan slet ikke mærke det. Hvis jeg kører og trykker hårdt, så kommer jeg ned i musklen, og det kan godt være lidt ømt. Der hvor vi skal være er sådan lige mellem musklen og hudoverfladen, så vi kommer ned i bindevævet. Så det er cirka sådan her et tryk. Det gør ikke ondt, men jeg kan godt mærke det, så hvis vi siger på en skala fra 1 til 10, hvor 10 bare gør ondt, så er jeg måske på en 3 eller en 4 lige her. Så der kører du bare på hele området. Jeg vil anbefale, at du i hvert fald gør det i et par minutter, eller 5, hvis du har tiden til det, fordi så kommer du i dybden. Det er ikke noget ved bare at gøre det i et minut, og så gå videre til det næste område, fordi så virker det ikke. Vi er nødt til at arbejde ned i bunden. Den her teknik skal du se som en kam til virkelig filtret bindevæv. Så appelsinhud sker, når bindevævet det er så filtret, altså så fuld af knuder eller forvridninger, at der kommer huller i nettet, så fedtlommerne de ligesom popper ud af det. Ved at altså redde ud i bindevævet, så vi fjerner de her filtringer eller de her sammenklumpninger, så bliver nettet rigtig fint og glat, og så kan fedtlommerne altså ikke poppe ud af det. Så det er det, vi gør med den her teknik. Når du har gjort det i et par minutter, så kan du gå videre til gua sha-teknikken, og der bruger du den her ende, og der kører du altid op mod lymfen. Og der trykker du lige lidt hårdere. Og du skal i hvert fald blive altså i den samme bane, jeg vil sige 40-60 gange. Hvis det er første gang, du laver gua sha, og du kan se, nu bliver du lige pludselig ildrød, så stopper du, og så venter du lige en dag, og så gør du det igen. Så vi er alle sammen forskellige sensitiviteter, alt efter hvor fastlåst vores bindevæv er. Altså, jo mere vil vi reagere, så det er bedre lidt, men godt. Så altid i hvert fald 40-60 grad det samme sted, før du går videre til det næste. De steder, hvor der er spændinger, der vil du se, at du bliver meget mere rød, end de steder, hvor bindevævet er sundt, eller hvor der ikke er spændinger. Så det er også et tegn på, hvor er det ligesom, at problemet sidder henne. Og hvis du kan se, at der er et sted, altså her bliver jeg ildrød, så er det måske ikke lige i dag, men så noter det, og så i morgen, så giver du det lige lidt ekstra, så du kan redde bindevævet godt ud. Så det er den måde, du laver en gua sha massage mod appelsinhud. Hvis du bliver meget rød bagefter, så kan du slutte af med et iskoldt bad, for lige at køle huden ned igen. Jeg anbefaler, at du gør det hver dag. Hvis du får blå mærker, som faktisk er helt normalt de steder, hvor vi har problemer med bindevævet, altså hvor der er sammenklumpninger i bindevævet, der bliver vi blå. Og det er en normal proces, og det er okay. Du skal selvfølgelig ikke lave gua sha oven på et helt nyt blåt mærke, så hvis du bliver meget blå, så venter du lige et par dage, før du laver det igen, eller du tager et andet område, for huden skal have tid til at restituere sig selv. Så det er faktisk meget simpelt. Giv det i hvert fald 5-10 minutter per område, så det vil sige 5-10 minutter per lår, hvis det er lårene, du vil arbejde med. Læggene de er lidt mindre, så er det måske bare 5 minutter der. Men så for du altid kommer i dybden. Og dukker der spørgsmål op undervejs, så skriv til mig, så skal jeg svare så godt jeg kan. Pøj med din gua sha massage.